Nu skal vi snakke lidt om skrogstivninger og hvordan vi måler en skrogstivning op. Det her er en lille model. Normalt så laver vi altid skrogstivninger af 4-4 tømmer, som er det her. Det allerførste vi skal starte med, det er at finde ud af, hvor høj vores vægtømmer skal være. Det gør vi ved at gå ind og måle fra jorden af og op til et etagedække. En skrogstiver må aldrig ramme over en etagedæk og må maks ramme under 60 cm fra etage, ligesom dækket eller etageadskillelsen. Så vi skal ind for den her ligesom difference i forhold til placeringen af vores skrogtømmer. Når vi så har fundet det mål, så lægger vi 60 cm til vores stopklods. Så tager vi egentlig det tømmer, laver en længde fuldstændig man til, som vi bruger til vores bundtømmer. Herude i ligesom samlingen, der er en lille detalje i, at vores vægtømmer, som kommer lodret, altid står ned mod jorden, så vores bundtømmer altid støder ind til den vej. Det har en masse at sige i forhold til holdbarhed. Så sådan skal det altid se ud. Når vi så har fundet vores højde, så skal vi have regnet længden på den her ud, så vi kan skære den. Det gør vi ved at tage højden gange med 1,4. Så tager vi og trækker 10 cm fra, og så har vi egentlig længden på vores skrotømmer fra spids til spids. Jeg repeterer lige en gang. For at finde længden af vores skrotømmer, så måler vi først fra bunden af op til anlægspunktet ind på støttepunktet. Så ganger vi det mål med 1,4, trækker 10 cm fra, så har vi længden på den her fra spidsen og ned til spidsen.